Det første billede, I lavede sammen med en trøje, det var, da vi skulle sælge en ny hjemmebanetrøje. Kæmpe, hvor ser du ung ud, mand. Kan I huske det der? Ej, hvor er det sjovt. Ja, det kan, ja, det kan jeg faktisk godt. Med det bronzesæson. Den synes jeg sad helt vanvittigt godt, fordi den var lidt slim, og den var lidt lang i det. Ja, du sidder helt vildt ved. Jeg ser ung ud. Jeg synes, det var en fed trøje. Og jeg synes også, det var sjovt, at vi havde den i langærmer. Her er den trøje, som du fik debut i, Patrick. Ja. Og her er den, du fik debut i. Kan I huske jeres debut for AGF? Ja, jeg kan godt huske min. Et i Hobro, mener der. Det der, det er jo sønderjyske, men ja, det, så det er jo ikke din debut, for du startede jo hjemme mod Esbjerg. Ja, præcis. Men i den hvide, den her, ikke? Ja, men det er mit... Det første mål. Ja, vi scorede mit første mål. Jeg brød mig faktisk ikke så meget om den der trøje der, hvis jeg skal være helt ærlig. Så ikke, var det striberne? Nej, jeg bare sådan... Jeg synes egentlig, pasform var fint nok, men... Jeg ved ikke, det viser mig, så brød jeg mig ikke om. Jeg synes egentlig, det var okay. For eksempel den blå, vi har nu, den synes jeg er vanvittigt flot. Altså, det er uden tvivl den fedeste udband, tror jeg, mens jeg har været, synes jeg. Jeg synes, der er en eller anden, den sidder godt på en, og så synes jeg bare, at den er gennemført. Bare simpel på en eller anden måde, men jeg synes, altså selve farven, den der kongebogflarve, den synes jeg er vanvittigt flot. Så har vi den røde udbandsfarve. Det var vel også den trøje, hvor vi var lidt uovervindelige på en eller anden måde. Jeg husker, da vi vandt ufattelig mange kampe i den. Mm-hmm. Tabt synderligt særlig mange i den, da vi havde den på, så det synes jeg også var med til at gøre et eller andet ved ens mindset. Så er der også nogle gange, der kommer nogle andre trøjer, som vi kun skal spille i én gang. Vi har fundet nogle eksempler her. Det der med, at I møder ind i omklædningsrummet, og så hænger der en trøje, I ikke har set før, som I skal spille i. Hvordan er det? Se, det er en meget fin gimmick. Jeg kan også huske, vi havde en med Bachmann, da han stoppede. Det er lidt specielt, altså, at man kommer ind i omklædning, og så var der en anden trøje, man lige plejer at have. Det synes jeg, der kun giver et eller andet... Speciel følelse, at man er i en klub, som har nogle traditioner og noget historie, som man er med til at være en del af. Hvad tænker I om den her klassiske hvide, som jo nu er blevet endnu mere hvid til den her sæson? Men jeg synes, det gør noget godt med, at der er mere hvid på den. Altså, jeg kan godt lide det der simple, klassiske look, at der ikke er så mange digitarer på en eller anden måde. Altså, bare står snor lige. Og så er vi hvid igen på fredag. Ja. Yes. Det er perfekt. Kan vi ikke klippe noget af det?